fortsat vil virke. Tak fordi, at, som vi sang, at du glemmer ikke nogen. Tak fordi du er her for at se til den enkelte. Og tak, far, fordi at vi har en dyb længsel efter at se, at dit rige det bliver åbenbart på en endnu stærkere måde. Far, jeg beder om, at din lægende kraft den også må være i funktion i denne formiddag. Bed om, at under ordets forkyndelse, at du vil virke også med lægedom til folket her. Tak fordi du har sagt, du sendte dit ord til lægedom. Og tak, far, for vi skal få lov at opleve kraften i dit ord også denne dag. Tak fordi vi kan overgive alle ting til dig. Tak fordi alle ting er i dine hænder. Tak fordi du har kontrol over alle ting. Gode Helligånd, tak fordi du er her, og tak fordi du virker. Og tak fordi du inspirerer. Vi ærer dig, Jesus, for din trofasthed. Vi ærer dig for din godhed. Vi takker dig for din uendelige nåde. Tak for din kærlighed. Tak fordi du favner den enkelte her. Halleluja, vi priser dig i Jesu navn. Amen. Amen. Var det godt at være sammen igen. Og nu skal vi dele Guds ord. Og det er altid godt at dele Guds ord. Og lad os få lov at tro på, og lad os bede om, at vi denne formiddag også må få lov at opleve kraften i Guds ord. Der er liv, der er kraft i Guds ord. Og Guds ord, det er jo det centrale i en forkyndelse, eller i en gudstjeneste. Det er, at vi holder Guds ord frem. Og det bliver vi jo minde om gang på gang. Vi har en præst, som også lægger vægt på Guds ord. Og han minder os om, at hvor vigtigt det er, at vi holder fast i ordet. Og det skal vi gøre her i formiddag. Og det er jo en nåde at få lov til at tale Guds ord. Få lov til at dele det, som ligger på ens hjerte. Der er jo ikke noget skønner, end få lov til at være der, hvor Herren ønsker, at vi skal være hver især. Hvor er det godt, at vi har fået forskellige gaver. Hvor er det godt, at vi er en helhed. At vi hver enkelt er en del på legemet. Og vi har alle sammen noget at bidrage med. Og det tror jeg, det er noget af det, som Gud også minder os sin menighed om i dag. Og tiden fremadrettet, at vi skal bruge det, som Gud han har givet os. Vi skal bruge de evner, vi skal bruge de talenter, som Gud han har betroet os. Vi skal ikke grave det ned, men vi skal bruge det. Og når vi bruger det i tro og tillid til Herren, så skal vi få lov at opleve Guds velsignelse, både ind over dit liv, men også ind over de mennesker, som du betjener. Amen. Amen. Og her i formiddag skal vi dele lidt om fra, at alle lyder Gud. Og når vi læser skriften, så læser vi om profeten Elias. I dag så fik han et besked på, at han skulle gå til enken i Sarepta. Fordi at Gud har sagt til denne enke, at hun skulle sørge for profeten Elias. For det var sådan, der var hungersnød i landet, og der havde ikke regnet i 3,5 år. Så efter at profeten havde været ved Beten Krig, og den tørrede ud, så sagde Herren, nu skal du gå til enken i Sarepta. Og det gjorde han. Han var lydig. Og da han kom til byen, så mødte han enken, og hun var ved at samle brænde. Og så siger profeten til hende, kan du ikke lige hente mig et glas vand? Og hun var lydig, så hun gik for at hente et glas vand. Og mens hun gik, så råbte han til hende, og tag lige brød med til mig. Og så vendte enken sig om, og så sagde enken, ved du hvad, jeg går her for at samle brænde. Fordi jeg har kun et håndfuld mel hjemme i krukken, og jeg har kun lidt olie. Og når nu at jeg har bagt det brød, og vi har spist det, så må vi lægge os og dø. Og så er det, vi læser i 1. Korinther, det 17. eller 1. Krønikebog, det 1. Kongebog, det 17. kapitel, og vers 13-16. Men Elias sagde til hende, du skal ikke være bange. Gå hjem og gør, som du har sagt. Men bag først et lille brød til mig, og kom herud med det. Bagefter kan du lave noget til dig selv og din søn. For det siger Herren, Israels Gud. Krukken skal ikke blive tom for mel, og kanden ikke mangle olie, før Herren lader det regne på jorden. Så gik hun bort
og gjorde, som Elias havde sagt. Lad os læse det igen. Så gik hun bort og gjorde, som Elias havde sagt. Og både han og hun og hendes familie fik føde i lang tid. Krukken blev ikke tom for mel, og kanden kom ikke til at mangle olie, efter det ord, Herren havde talt ved Elias. Amen. Du skal ikke være bange. Og jeg tror egentlig også, inden jeg begynder at tale, jeg tror egentlig også, at det er et profetisk ord til nogen her i formiddag. Du oplever, hvordan frygten den er begyndt at snige sig ind i dit liv. Fordi du står over for nogle ting, og det har ligesom skabt en frygt, du er lidt bange for, hvordan det skal gå. Men jeg føler bare, at Herren siger, at jeg skal sige til dig, du skal ikke være bange. Fordi Herren er i gang med at løse tingene. Herren er i gang med at arbejde for din sag. Det kan være, at du ikke ser det i det synlige, men Herren arbejder i det usynlige. Og snart så bliver det åbenbart i det synlige, og du ser Guds godhed og Guds nåde ind over dit liv. Så det er profetisk ord til nogen, til dig måske, du sidder på online. Vær ikke bange for Gud, han virker med. Overalt i skriften, så finder vi mange mænd og kvinder, som havde det ønske, at de ønskede at adlyde Gud. Og vi læser jo om Abraham, som jeg også var inde på sidste gang jeg talte. Abraham, han fik denne besked, drag ud fra dit land og gå til det land, som jeg vil vise dig. Og vi læser om Abraham, at han var lydig. Og på grund af, at han var lydig, så blev han til en stor velsignelse. Vi har Noah, der står om Noah, at han vandrede med Gud. Og det taler om, at Noah, han havde et vidunderligt fællesskab med sin Gud. Og Noah, han var lydig imod Guds ord. Og jeg elsker, hvad der står i den norske oversættelse, for der står nemlig sådan, og Noah gjorde så, han gjorde i et og alt, som Herren havde befalet ham. Er det ikke fantastisk? Han gjorde i et og alt, hvad Herren havde befalet ham. At adlyde Gud, det er en velsignelse. Og du kan læse om det i 5. Mosebog 28, om alle disse herlige velsignelser, som vil komme ned over os, når vi adlyder Gud. Og jeg kan bare se ud fra mit eget liv, at de største oplevelser, jeg har haft, det er netop oplevelser som en frugt af, at jeg har været lydig imod Gud og imod hans befaling. Det skaber en glæde, det skaber en begejstring at se, at vi kan få lov til at være lydige imod den hellige ånd. Og hele kapitel 17 i 1. kongebog, der ser vi, at lydighed, det udløser det ene mirakel efter det andet. Elias var lydig til at gå til kong Akab med beskeden om, at det ikke skulle regne i 3,5 år. Og det skete, som han havde sagt. Og som jeg sagde til indledningen, på grund af tørken, så fik Elias besked på at gå til bækken Kid, hvor han kunne drikke af bækken. Og Gud, han havde befalet ravnene, at de skulle bringe ham brød og kød. Lidt underligt, at Gud befalede ravnene, men Elias gik, og han oplevede miraklet. Da bækken tørrede ud, så sagde Gud, gå til Sarepta ved Sidon, slå dig ned der, enken vil sørge for dig. Og så var det, at enken sagde, jeg har kun lidt mel, jeg har kun lidt olie. Men hun gjorde, som Elias havde sagt, og hun oplevede undert. Senere døde enkens søn, men Elias sagde, overlad din søn til mig. Og hun gjorde det, og hun oplevede undert. Drengen, han blev vakt til live igen. Disse beretninger, de fortæller, at når vi oplever, eller når vi adlyder Gud, så oplever vi, at Guds storhed, den bliver åbenbart. Og det er jo ikke noget skønt at se, når Guds storhed, den bliver åbenbart.
Og Gud, han bliver kendt ud over blandt mennesker. Hvad betyder egentlig lydighed? Jo, lydighed det er, når vi tilsidesætter egne interesser, underlægger os en anden persons vilje og gør, hvad denne person befaler. Og for nogen, så kan de ikke lide at høre den udlægning her. At tilsidesætte egne interesser. At underlægge sig en anden person. Og vil gøre, hvad denne person befaler. Og der er mange, som stiller sig selv det spørgsmål. Skal jeg tilsidesætte mine interesser og underlægge mig en anden? Skal jeg gøre det, jeg har lyst til? Og det er jo ligesom det, vi hører ofte. Jamen, jeg skal jo gøre det, som jeg har lyst til. Jeg skal jo realisere mig selv. Jeg skal udfolde mine medfødte evner og tillærte evner. Jeg skal jo udvikle mine idéer, min personlighed osv. Men vi ved jo, at denne tankegang, det er en del af den humanistiske livssyn. Men det er fantastisk, at vi kan sige, at med Guds rige, der er det anderledes. Fordi i Guds rige, der er vi kaldet til at adlyde Gud. I Guds rige, der er vi kaldet til at tænke og tjene vor næste, som Herren han leder os til. Dermed sagt, vi skal ikke udslette os selv. Vi behøver ikke gå rundt og undskylde os selv. Hvis en sparker der bag i, så skal du ikke vente om at sige undskyld. Det er jo ikke det, som Bibelen taler om, at når vi skal udslette os selv. Men vi skal forstå, at der er nogle gange af noget, som er større end vores evne til at vilje, planer, idéer og veje. Der er noget, der er større end os, nemlig Guds vilje, Guds planer, Guds idéer og Guds veje. Og det er ikke også det, som profeten Isaias, han taler om i 55, 8 og 9. For jeres planer er ikke mine planer, og jeres veje er ikke mine veje, siger Herren. For så højt som himlen er over jorden, er mine veje højt over jeres veje, og mine planer over jeres planer. Så igen så ser vi, der er altså noget, som er større end en selv. Og jeg vil gerne være den første til at indrømme, at det kan være en kamp at være lydig. Og jeg tror måske mange af jer også oplever det. Til tider så kan det godt være en kamp at være lydig imod den befaling, som Gud han giver os. Hvorfor? Fordi lydighed, det kræver også overgivelse. For jeg tror, når vi taler om lydighed, så må vi også tale om overgivelse. De to ting hænger uløseligt sammen. Man kan ikke skille dem fra hinanden. Når vi taler om lydighed, så taler vi også om overgivelse. Og jo mere vi overgiver os til Gud, jo mere kan vi også leve i fuld lydighed. Og så kan vi spørge os selv, hvad sker der, når vi overgiver os? Jeg tror, at når vi overgiver os, så sker det det, at vi korsfæster vores egen forståelse af Guds vilje. Det betyder, at vi tilsidesætter vores tanker, meninger og adlyder og handler på Guds ord. Handler på hans befaling. Og jeg tror, at noget af det, som kan hindre os i at adlyde, det er nemlig vores forståelse omkring det, som Gud minder os om. Tænk på, hvad enken havde tænkt, da hun hørte det profetiske ord. For det siger Herren, Israels Gud, krukken skal ikke blive tom for mel, og kanden ikke mangle olie, før Herren lader det regne på jorden. Jeg synes, det er helt fantastisk. Krukken skal ikke blive tom for mel, og kanden ikke mangle olie.
Forestil dig, at det her det er krukken. Og i denne krukke, så var der en håndfuld mel. Og når enken hun tog melet for at bage et brød, så til syneladende, så var den her jo tom. Og hun havde en kande med olie. Og hun hældte måske en gang. Og så var den tom. Men det profetiske ord, det lød sådan. Krukken skal ikke blive tom for mel, og kanden ikke mangle olie. Så hver eneste dag, når brødet det var slut, så tog hun krukken, og så vendte hun krukken, og så kom der mel ud. Og så vendte hun kanden, og så kom der olie ud. I 3,5 år. I 3,5 år oplevede hun det ene under efter det andet. Og menneskeligt, det strider jo den menneskelige fornuft at tro, at den samme krukke og i den samme kande kunne være mel i 3,5 år. Men kvinden korsfæstede sin egen forståelse og alle de profetiske ord. Og hvad skete der under det skete? Wow! Under det skete. Og jeg tror, at nogle gange så tager Gud os i åndens skole for at gøre os villige og lydige, så vi kan bringe Guds velsignelse til andre. Og det er måske det, som Paulus taler for sindets fornyelse. Hvor der står, at jeres liv skal ikke styres af verdens tankegang. Lad stadig Guds ånd forvandle jeres tanker og vaner, så I kan glæde ham ved at leve efter hans vilje som gode og modne kristne. Eller som står i en anden oversættelse, lad jer forvandle ved at sindet fornyes, så I kan skønne, så I kan forstå, hvad der er Guds vilje. Og det er jo engang sådan, at hvis vi ikke kan skønne, hvis vi ikke kan forstå, hvad der er Guds vilje, så har vi også svært ved at adlyde Guds vilje. Hvis det hele ligesom er dunkelt for vores indre, så er det ligesom mørkt, så forstår vi ikke, så fanger vi ikke. Men hvis vi kan forstå, og hvis vi kan skønne, så kan vi også adlyde. Og vi kan spørge os selv, kan vi leve et liv i fuld lydighed? Og jeg tror, at menneskeligt set, så virker fuld lydighed umuligt. Umuligt. Fordi vores ego vil ikke bøje sig ind under Guds vilje. Men jeg tror også, at gennem overgivelse og vores vandring med Jesus, altså vores vandring både i ordet og i bønnen og i hverdagen, så findes der håb for at leve i den fulde overgivelse, så vi kan være lydige imod Guds befaling. Hvad er det, at Paulus siger i Filipperne 2, 12, 13? Jo, han siger det sådan, kære venner, da jeg var hos jer alle i altid omhyggeligt mine anvisninger. Nu hvor jeg er langt borte, skal I endnu i højere grad lade Gud få lov til at fortsætte sit frelsesværk i jeres liv. I det I adlyder ham med dyb ærefrygt. Det er jo Gud selv. Er det ikke fantastisk? Det er jo Gud selv, som giver jer lyst og styrke til at adlyde ham og gøre hans vilje. Så der findes altså håb, kære venner, til at vi kan leve i lydighed imod Jesus. Fordi her ser vi, at det er Gud, der giver os både vilje og evne til at adlyde ham. Så vi må lade Gud arbejde igennem os. Vi må lade ordet arbejde igennem os. Vi vil så gerne hjælpe Gud. Men behøver vi at hjælpe Gud? Nej, vi skal ikke hjælpe Gud.
Men vi skal overgive os til Gud. For han er den, der vil virke på at ville og at virke for at hans gode vilje kan ske. Og hvad er hans gode vilje blandt andet? Jo, det er, at vi lever i at adlyde hans ord, og dermed bringe velsignelse både over ens eget liv, men også være en velsignelse til de mennesker, som du og jeg, vi betjener. Paulus siger, at det er Gud, der giver lysten og styrken til at adlyde. Har du samtidig prøvet at gøre noget, du ikke har haft lyst til? Ja. Og jeg tror, at hvis vi forsøger at gøre noget uden lyst, så mister vi efterhånden energien. Og vi ønsker at opgive det hele. Og nogle gange så kan vi næsten have lyst til at bare løbe skrigende bort, fordi vi har ikke energien til at gøre de ting, som vi gør. Og det er derfor, det er så vigtigt, at vi vandrer med Gud, så han kan åbenbare sin vilje og sine planer for os. For jeg tror, at det som Gud giver os besked på, det giver han også lyst og styrke til at fuldende. Og derfor er det så vigtigt, at vi lever sammen med Herren. Så virker han sit værk fra i dit og i mit liv. Og hvorfor er det så vigtigt, så vigtigt med lydighed? Jo, jeg tror, fordi lydighed åbner for, at himlen, den møder jorden. Og vi oplever som i fader, som i himlen, således også på jorden. Fordi jeg tror, at når vi lever i lydighed, så oplever vi Guds kraftige funktion, både i os, i vores eget liv, men også ind i åndens verden. Vi har Jesus som det store forbillede. Jesu liv, det var et eksempel på lydighed, lige fra begyndelsen. Hvad er det Jesus han siger? Han siger, min mad, det er at gøre hans vilje. Og han siger, jeg er ikke kommet for at gøre min egen vilje, men jeg er kommet for at gøre Guds vilje. Og han siger også, jeg kan ikke gøre andet end det, som min far, han siger. Jeg tror, Jesus han havde den holdning, at høre, det er at adlyde. Jesus havde den holdning, lige snart han hørte og fik en besked fra Gud, hans far i himlen, så vidste Jesus, ja, selvfølgelig. Så kommer det ikke an på min egen vilje. For havde Jesus sin vilje? Ja, det havde han jo, for han siger, jeg er ikke kommet for at gøre min egen vilje. Men Jesus han har aflagt sin egen vilje, for at han kunne udføre Guds vilje, for at han kunne være lydig imod sin fars vilje. Så da Jesus han blev døbt, og dåben det er jo en lydighedshandling, at vi handler i tro og tillid til den befaling, som Jesus han har givet os. At efter vi er kommet til tro, så begraver vi det gamle i dåben til døden, og vi opstår til et helt nyt liv for at leve sammen med Jesus. Og da Jesus han var blevet døbt og steg op af vandet, så skete der noget fantastisk. Himlen, den åbnede sig. Og Jesus så Guds ånd dalde ned som en due og kom over sig. Og der lød en røst fra himlen. Det er min elskede søn,